Halløjsa, goddag, goddag, og velkommen til Kevins Venner Fredag, og det her, det er Paint the Town Red. Og inden vi ligesom begynder, så vil jeg sige, at jeg har faktisk lavet en Kevins Venner Fredag før med det her spil. Der er bare kommet nogle flere baner, og jeg ved ikke, jeg havde ikke så mange idéer til at lave en Kevins Venner Fredag. Jeg ved ikke, hvorfor jeg fælder med at sige det, men jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg havde ikke rigtig så mange idéer, så jeg tænkte, at vi kommer til at hygge os med det her, og forhåbentlig kommer det til at gå okay, det her. Jeg hopper lige videre hen til en af de nyere baner. Se, det er en testbane, og så hopper vi vel helt tilbage, gør vi ikke? Nej. Jeg tænker, at vi prøver den her piratbane. Jeg synes, at det er meget underholdende. Den er meget vellavet. Jeg vil nok sige indtil videre, min yndlingsbane her i spillet, det er nok den på diskoteket. Der er en diskotekbane nemlig. Jeg mener også, jeg viste den i en Kevins Venner Fredag. Jeg mener faktisk, det var den ene af dem, jeg viste. Jeg viste også barbanen. Men i hvert fald den her bane, den har sådan en pirat-tema. Så har vi selvfølgelig en masse pirater. Åbenlyst. Vi har også nogle røde frakker et eller andet sted. Længere den vej ad. Og heroppe har vi så selvfølgelig en kaptajn. Vi kan kalde ham sort skæg, fordi at han har sort skæg. Det er sygt der. Ham skal vi passe lidt på, fordi han er freaking hardcore, når man når man gider så spille ham, så vinder man ikke altid. Så det kræver i hvert fald lidt held. Lad mig sige det på den måde. Det kræver lidt held. Vi har i hvert fald en her. En pirat. Jeg tænker, vi lige finder våben, inden vi begynder at stå os helt løs. Har vi ikke et svær et eller andet sted? Jeg ved i hvert fald, at vi har nogle orre eller et eller andet, som er rigtig godt våben. I hvert fald, at vi foretrækker mere end en ko. Bare never! Den her kan godt virke. Jeg tror, det er en fiskestang. Fikkestang? Det er en fikkestang, alle sammen! Se her! Har du set min fikkestang? Det har han. Han så min stangen! Okay, lyder forkert, når jeg tænker over det. Hej! Du har noget der. Det går ind i morgen, det der. Hey! Undskyld. Lad være med at slå mig! Er du liv? Jeg tror, han er i live. Han sover bare. Altså, tag ikke af det. Hej! Der gik den i stykker. Hey, en kniv! Hey, har du set min kniv? Undskyld. Har du set min kniv? Undskyld. Ja. De er ikke særlig store knivfans, dem her. Altså, dårligt selskab. Psst. Hey. Har du set min kniv? Du har set min kniv. Gud, du bløder lidt. Du skal altså passe på dig selv, du bløder lidt. Okay, rolig. Han tog min kniv. Psst. Røvhul, mand. Altså, nu finder han den fedeste kniv i verden, og så tager han den for sig selv. Bare se, hvor glad han er for den. Røvhul. Hey, kammerat, har du set mit svær? Han så mit... Wow. Rolig der. Uha. Hey, er I... Wow, gud. Undskyld. Jeg ved ikke, hvorfor jeg stikker folk i hovedet. Det er nok ikke den bedste måde at vise frem mit svær på. Det kunne godt have blivet sagt på en anden måde, uden at det lød lidt forkert. Gud, Terminator! Løb! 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 Dø! Okay. Jeg dræbte Terminator alle sammen. Bare roligt, jeg har reddet menneskeheden. Menneskerassen. Er du død? Han er død. Han døde alle sammen. Har vi ikke en kniv et eller andet sted? Jeg synes... Du tager min kniv. Ja, mand. Vores samling går videre. Jeg har én kniv. Hej, se min kniv. Ja, det har du. Har du set min kniv? Du har også set min kniv. Lige nok. Han tog min kniv. Det her, det er en rimelig hyggelig fest, vil jeg sige. Altså, jeg troede, det her stadig ville være kedeligt. Men det har det hele. Den har... blodet. Og pirater. Pirater er godt. Og alkohol. Og venlige mennesker.
og venlige mennesker. Og kan I lige flytte jer, tak? Jeg har en skarp følelse af, at han gerne gider flytte sig. Hvad har vi her? Et glas! Eller en flaske. Rimelig effektivt. Vi kommer til at gå ind i vognen. Hey, har nogen set min nye kniv her? Den her. Han er død. Det er ikke så godt våben, for at være ærlig. Jeg har håbet på lidt mere. Se om vi kan råbe ham her til ben af. Ikke hvad jeg håbet på, for at være ærlig. Ikke hvad jeg håbet på. Så lad mig se. Greb. Han greb. Han er dygtig. Hvad har vi ellers herinde? En skål. gud. Okay, han døde. Det tæller vel. Hey gutter, må jeg være med? Tak. Du er i liv? Okay, han er ikke i liv mere, så lige meget. Bare glem det. Flaske angreb! Gud! I kan ikke lide mig. Jeg kan mærke, at I ikke er så store faner lige mig. Gå nu væk fra mere. Gå nu væk mere. Jeg troede, vi kunne være kammerchunker, eller... Au! Gå nu væk. Jeg håber, du er kniv. Nope. Kød. Kød kan jo dræbe, vel? Tag den. Hvad der er galt med din ansigt. Kom her, kammerat. Jeg er nødt til at dræbe dig. Med lidenhedsdrab. Hej, gutter. Det gik ikke helt efter planen. Jeg synes, det gik meget godt, men det gik ikke helt efter planen. Har vi et eller andet herhenne? Et eller andet, vi kan bruge som våben? Helst et svær. Eller noget lignende. Hej, hvad laver I? Kom så, kom. Kom nu, gå i gang. Tvær I for at være for langsom. Haha, du tabte det. Hvad går du på? Gå væk. Stik. Han døde. Svær. Hej, Amy med dig. Kan I ikke bare sige nej? Hej, kammerat. Du er død. Skop. Okay, gutter. Vi kan ikke snakke det om det her åbenbart. Okay, nu kan vi snakke. Han får klimen. Okay, gutter. Jeg føler ikke, vi er fans her omkring, okay? Jeg har meget stærk fornemmelse for de ting her. Yep. Der er ikke noget af mig. Løb tilbage. Shit. Er der ikke nogen, der har våben? Det er bedre end ingenting, det her vel. Og løb igen. Klim. Stik. Du død. Stik. Det var ikke pænt. Jeg troede lige... Gud! Hej! Shit. Hej, venner. Kan vi ikke gå væk, tak?
Åh, gud. Åh, gud. Løb. Okay. Shit, der er mange af jer. Okay, hør nu. Vi kan snakke om det her. Jeg ved godt, vi er forbi det punkt nu. Okay, prøv at høre. Gud, I gider ikke høre overhovedet. Whoop. Jeg ramte det ikke. Det er bare pinligt nu. Jeg mener det. Jeg kaster den. Jeg advarer jer. Men I gider ikke høre. Åh, gud. Jeg kan ikke engang huske, hvordan man bruger evner mere. Ah ja, ja, det står der lige frem. Jeg har fået en kim igen. Wow, da. Jeg har ikke meget liv. Det kommer ikke til at gå godt. Bare vær forsigtig. Okay. Hvad har jeg gjort dig? Åh, gud. Det er bare ikke fair, det der. Kom væk. Fuck! Shit! Ikke igen! Kom nu! Jeg blander jeg mig også. Er der ikke en af jer døde røvhuller? Åh gud. Hvor røg det svært hen? Du fandt det. Du fandt det selvfølgelig. Jeg ramte ikke. Au! Åh gud. Perfekt. Åh gud, jeg har ikke meget liv. Okay. Vi kommer til at dø den her gang også. Godt. To mere, og der er mange. Jeg tror bare, jeg nøjes med dem udenfor indtil videre. Haha. Han ville lede. Og han døde. Wow. Det var makabert, det der. Wow. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Det var bare mig. Jeg ruller rigtig hoveder i dag. Det er... Jeg låner den der. Og så stikker vi ham der. Åh. Ikke fan, hva'? Ja, okay. Okay. Jeg er klar. Hvis nogen vil angribe mig, er jeg klar. Bare gå langsomt væk. Det kan være, han ikke opdager dig. Perfekt. Okay, vi må have et eller andet våben herude. Kom nu. Okay, vi er klar nu. Bup, sagde jeg. Åh gud, ikke mere bupper. Åh gud. Nej. Det gik ikke så godt. Nå, men jeg håber, I fandt videoen underholdende alle sammen, så
Jeg har ikke så meget ellers at sige, så K.